Ja, William Boysen, så er der ikke længe til. Skal ud og spille din første pokalfinale. Hvordan går det med nerverne? Det går helt fint. Det er ikke... Det ved jeg ikke, om det er noget, man lægger mærke til så meget, før man måske står til første face-off, men jeg glæder mig da helt vildt meget. Det er klart. Hvad går I og tænker ind i omklædelsen omkring det her? Der er jo ingen hemmeligheder her. I har haft det rigtig svært med Aalborg i år. Hvad er det, I skal ind og gøre i dag, der kan tilte til jeres fordel? Altså, vi skal alle sammen ind og gøre hver vores opgave, så det er bare at give den 100%, og det er en finale. Der kan alt ske, uanset hvem det er, man møder. Så det er ikke noget, vi tænker så meget over. Vi måske ikke har haft så nemt ved Aalborg som nogle af de andre modstandere. Men ja, jeg tror helt klart på det. Det gør de andre drenge også. Tusind gange held og lykke.